Hans Peter er normalbegavet, og han har et godt almindeligt sprog og et fint ordforråd, og ved ifølge forældrene meget om mange ting. Han har store opmærksomhedsproblemer med motorisk uro, hyperaktivitet, afledning og impulsivitet. Han har svært ved at modtage og forstå mundtlig formidling, vanskeligheder med at overskue og finde relevante strategier, når visuelt konkret materiale bliver mere komplekst, men relevante strategier i forhold til mere enkle opgaver og forhold. Han har således nogle tydelige planlægningsvanskeligheder i mange sammenhænge. Hans Peter opfylder således kriterierne for diagnosen DF90.0, aka ADHD. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi snakke om mig og mit ADHD, hvordan det har været at være mig med ADHD. Jeg har ladt jer stille en masse spørgsmål på Instagram, og nu vil jeg besvare dem så godt som jeg overhovedet kan. Og så håber jeg får lidt en forståelse for, hvordan det er at have ADHD. Og det kan være, at nogle af jer, der har ADHD, I kan genkende nogle af de her ting. Det må jeg endelig skrive, hvis det er. Men ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang, og så fører vi videre til næste spørgsmål. Eller første hedder det faktisk. Det første. Hvordan var det at gå i skole med ADHD? I det første år af mit skoleforløb, der var det meget sådan, jeg forstod ikke rigtigt, om lærerne de snakkede til mig. Jeg kunne ikke rigtig forstå, okay, snakkede det til mig, eller snakkede det til dem. Når vi skulle sidde og arbejde, så blev jeg forstyrret af alle mulige lyde. Så var der en, der sad med en farveblyant derovre, eller bare en blyant, eller jeg ved ikke. Altså, jeg sad med en blyant derovre og kørte den frem og tilbage ned på bordet. Der er en, der sad og rodede med et viskelæde, og nogen, der sad og viskede sådan det der. Alle de der indtryk der, de kom ligesom bare ind i hovedet på mig, og så var det ligesom svært for mig at koncentrere mig. Jeg var alle mulige andre steder. Jeg kunne ikke ligesom kaste mig ned og så fokusere på det, hvad jeg egentlig skulle lave. Jeg blev distraheret af alle mulige ting udefra. Blev du mobbet med din ADHD, da du gik i folkeskole? Altså, jeg har ikke rigtig følt mig mobbet, så jeg ved ikke, om jeg kan sige, at jeg har været mobbet. Så når jeg tænker tilbage, så kan jeg godt huske, at det sådan, du var lidt lettere ligesom, at jeg måske skulle være syndebuk, fordi du var lidt sjovere, fordi jeg blev så sur, og jeg blev så hissig. Altså, jeg vil sige, at jeg måske blev generet mere på grund af min diagnose, fordi folk, de ligesom har fået en reaktion for mig, som de ikke har fået fra andre. Hvordan finder man ud af, hvis man har ADHD? Da jeg gik i 0. klasse, der fulgte jeg jo slet ikke med. Jeg blev ufokuseret, mit fokus, det forsvandt hele tiden, og jeg fik ikke lavet noget. Jeg blev sendt ud foran døren rigtig tit. Der i 0. klasse, så sagde lærerne så, at jeg var ikke klar til at gå i 1. klasse. Og så sagde de, at jeg skulle gå derom. Jeg sagde mine forældre, at det kunne jeg godt, men de tror ikke, det er deres skolen, den trykker. De tænkte, at der er noget andet i vejen. De krævede, at jeg fik en eller anden form for psykologtest. Noget af det, jeg læste op for jer lige før, det er noget af det udtalelse. Jeg har faktisk et hav af papir med alt muligt mærkeligt, der står om mig. Men der blev det så konstateret, at jeg var nede på Augustenborg, og jeg skulle tage en masse tests. Hun sidde med en psykolog, og hun skulle observere mig på alle mulige måder, og psykiater, og jeg ved ikke alt, hvad det hedder. Altså, de blev nødt til at lokke mig med slik, for at jeg ligesom kunne samarbejde. Hvordan reagerede jeg, da jeg fandt ud af, at jeg havde ADHD? Det tænkte jeg ikke så meget over, faktisk, på daværende tidspunkt. Hvad var din forældres reaktion, da de fandt ud af, at du havde ADHD? De tænkte bare, hell yeah, man, så har vi da en grund til, at han er så fucked. Hvad tænkte du, da du fik at vide, at du skulle tage piller? Hvor længe tog du dem, og fik du bivirkninger? Jeg tænkte ikke rigtig over, da jeg skulle tage piller. Det gjorde jeg bare. Og jeg tog dem fra, da jeg var 7 til 15 år. Bivirkningerne ved det var, at jeg fik angst og mistede appetitten simpelthen. Altså, jeg fik svært ved at, ligesom, at føle mig sulten. Hvilken medicin virkede bedst på mig? Den medicin, der virkede bedst på mig, det var nok Ritalin. Senere gik jeg over til noget andet, der hed Concerta og så Strattera. Sig den værste oplevelse, du har haft med ADHD. Den værste oplevelse, det er sådan lidt svært at definere. Jeg vil sige, det værste forløb, jeg ligesom har haft i mit liv, det er en periode på 3-4 år, hvor jeg ligesom var blevet placeret i en specialklasse med nogle meget uprofessionelle lærere, der ligesom ikke kunne finde ud af at magte opgaven, som man skal, når man arbejder med børn med de her vanskeligheder. Den ene var direkte voldelig over for os, og den anden var bare skingerne sindssygt. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men altså mildt sagt. Har du tit svært ved at koncentrere dig? Hvis det er noget, jeg ikke interesserer mig for, så kan jeg godt have svært ved at ligesom at finde koncentrationen. Men hvis det er noget, jeg synes er fedt, og noget, jeg godt kan lide at bruge tid på, så er det lidt lettere for mig ligesom at bevare fokus. Men med hensyn til koncentration og alle sådan ting, altså inden jeg skal ud af døren for eksempel, så tager jeg en milliard år om at ligesom få gjort mig færdig, fordi jeg er svært ved at ligesom samle tankerne og tænke, okay, nu skal jeg lige have det med, nu skal jeg have det med, og så går jeg. Så går der tit rigtig lang tid, før jeg faktisk kommer ud af døren. Og så jo, jeg bøvler stadigvæk sådan med en del koncentrationsbesvær sådan lidt. Det er pisseirriterende, men sådan er det. Er du ked af, at du har ADHD? Nej, jeg er ikke ked af, at jeg har ADHD. Jeg tænker, nu har jeg ADHD, og det har ligesom formet mig til den, jeg er i dag. Alle de ting, jeg har været ude for, det har ligesom gjort til, at jeg er den person, som jeg er i dag. Og jeg er glad nok for at være den person, som jeg er, og jeg har det super fint med det. Kan man miste ADHD? Altså, nu kan jeg tale for mig selv. Jeg ved i hvert fald, at mit ADHD det er blevet bedre, så jeg har mistet en stor grad af, hvor slemt det har været. Men altså, jeg tror aldrig, man sådan mister det helt. Synes du selv, det er pinligt at have ADHD? Nej, jeg synes ikke, det er pinligt at have ADHD. Det er noget, man er født med, man kan ikke selv gøre for det. Hvordan er det at have ADHD og være YouTuber på samme tid? Er det ikke lidt svært? Jo, til tider er det faktisk lidt svært, fordi igen, det med koncentrationen indimellem, så inden jeg skal til at filme, så sker der alle mulige mærkelige ting. Så siger jeg, okay, nu filmer jeg nu her kl. 12 om formiddagen.
Men så bliver det ind med først klokken 2-3 stykker, fordi så er der lige sket alt muligt andet. Har du tanken om at tage piller og medicin igen? Nej. Jeg synes, det går rigtig fint uden piller og medicin, så jeg kan ikke rigtig se, hvorfor jeg skulle fylde min krop med alle mulige ting, som faktisk misbrugere de bruger til at sprøjte ind som erstatning for heroin. Kender du andre med ADHD? Jeg kender rigtig mange med ADHD. Hvor mange vidste, at du havde ADHD, inden du nævnte det for YouTube? Venner, familie, tidligere klassekammerater og så selvfølgelig tidligere lærere. Det er ikke noget, jeg ligesom har lagt låg på, men det er heller ikke noget, jeg har gået og skildet med. Nævn en god ting ved at have ADHD. Den har en viljestyrke, som mange andre de ikke ejer. Det var så det. Jeg vil sige hjertelig mange tak, fordi I så den her video. Jeg håber, I blev lidt klogere på, hvordan det er at have ADHD, og hvis I nu kan genkende nogle af de her ting ved jer, altså jer, der har ADHD, så må jeg meget gerne kommentere på det og forklare, hvordan det præcis er for jer. Hvis I godt kunne tænke jer flere sådan nogle videoer her, så sig endelig til, fordi jeg synes også, det kunne være interessant at dele ud af, hvilke erfaringer og ting, jeg har gået igennem, hvis det måske kunne hjælpe nogle af jer. Men så er der ikke andet tilbage end at sige tak, fordi I gad at se den her video. Husk at smide et lille like, hvis I synes godt om den, og så ses vi i min næste video. Møgn! Ikke den, man køber for supermarkedet, der mener, det fluer eller sådan noget. Det er i emballagen, og det trænger ind i popcorn, og det er vist kraftfremkaldende. Men det her, det kan både